Velkommen til Sport 2013. Hvor er det godt at se jer alle sammen igen. Det her, det er jo en af de sjove aftener. Og der skal vi nemlig uddele nogle af Danmarks største og fornemmeste sportspriser. Det skal vi nemlig. Vi skal fejre dem, der har nået toppen. Dem, der har vundet. Men også dem, der har gjort det muligt at nå drømmene. Vi skal have uddelt Danmarks fornemmeste sportspriser. Vi skal høre en masse fed musik, og så skal vi bare have det sjovt. Vi skal da bare have en fest. Er I klar på det? Skal vi have en fest?